Her lidt information om Lolland Kystkulturcenter. Vi gør opmærksom på, at materialet er fortroligt. Den 29. april 2015 havde vi besøg af de danske repræsentanter fra en international virksomhed. De viste stor interesse for projektet. Grundet den store interesse har vi fået filmen om Lolland Kystkulturcenter tekstet og alt relevant materiale oversat til engelsk. Informationen er nu sendt til deres hovedkontor i hjemlandet. Sammen med materialet lå også en invitation om at komme og besigtige vores lokaliteter. Vi afventer nu svar ultimo august 2015. Det, som vi har bedt den internationale virksomhed om at investere i, er det, som vi kalder for den store pakke. For det første et oplevelsescenter, hvor hele udstillingen består af 3D-hologrammer. Udstillingerne kan skiftes ud fra time til time, fra dag til dag, eller helt fjernes ved tryk på en enkelt knap. Det, der skal være selve guleroden for virksomheden er, at de kan oprette et forskningscenter i samarbejde med et stort universitet. Vi har fra Lolland Kystkulturcenter gode kontakter til universiteter både i Danmark og i udlandet. Forskningscenteret skal forske i 3D-hologrammer, og med et oplevelsescenter i stueetagen kan de med det samme få testet deres nyeste hologrammer. Det vil sige, at de med det samme kan se, hvordan folk reagerer og interagerer med 3D-hologrammerne. Den sidste del, de er blevet bedt om at investere i, er Sejlercenteret. At involvere en international virksomhed kan måske virke sært, men da vi tænker 3D-hologrammer ind, giver det pludselig mening. 3D-hologrammer kan bruges som værktøj i undervisningen af sikkerhed på vandet. Da det er et undervisningsprogram, er der for en virksomhed også store muligheder for at udvikle disse værktøjer til andre steder og formål. Vi har indledt et samarbejde med flere kinesiske organisationer. Vi har ved hjælp af vores forbindelser kunnet komme i kontakt med disse organisationer på højeste niveau fra starten. Hele forbindelsen er opstået gennem en kinesisk pige ved navn Jessica, som nu er bosat i Norge. I 2006 havde hun en lærer i Kina, der hed Eric. Han opfordrede hende til at søge uddannelse i Nakskov på IMA. IMA var en uddannelse inden for kommunikation. Skolen var den første af sin slags i Danmark og blev opbygget i Nakskov. Vores medarbejder Sune Abrahamsen arbejdede tidligere som studievejleder på IMA, hvor han var den, der tog imod og tog sig af Jessica og andre studerende fra udlandet. Mens hun arbejdede på IMA, blev hun gode venner med Frank. Hun introducerede Eric, Sune og Frank for hinanden, der med tiden har udviklet sig til et nært venskab. Eric arbejder nu i organisationerne i Kina. Frank har virksomheden D&K Leading Services, der vejleder virksomheder i at komme ind på det kinesiske marked, og Sune arbejder her på Lolland Kystkulturcenter. Med det venskab, der er opstået, har det nu været muligt at introducere Lolland Kystkulturcenter for samarbejdspartnere og investorer i Kina på højeste niveau. Det samarbejde, som vi har opbygget, ligger alt sammen i Tianjin. Det ligger alt sammen i 1 times kørsel med lyntog fra Beijing. I Beijing bor der ca. 21,5 millioner indbyggere. Befolkningstætheden er på 1300 mennesker per kvadratkilometer. Mange fra Beijing tager til Tianjin-området for at slippe væk fra travlheden i Beijing, da der netop i Tianjin er en masse rekreative områder. Tianjin har 10,2 millioner indbyggere og en befolkningstæthed på 859 personer per kvadratkilometer. På grund af den befolkningstæthed, der er i de 2 metropoler, er der et behov for nye områder for befolkningen og erhvervslivet til at udvikle sig i. Derfor er der oprettet et område kaldet Binhai New Area. Binhai New Area er geografisk på samme størrelse som Lolland og Falster. I området, der er blevet bygget op inden for de seneste 6 år, ligger der allerede nu 285 af verdens Fortune 500 virksomheder. Deriblandt Rockefeller Financial, Tishman Speyer, Motorola og Airbus.
Airbus har placeret en af sine helt store fabrikker der. De producerer deres A320 fly. Den ligger lige ved siden af Tianjin International Lufthavn. Lufthavnen, der er i stor udvikling, har blandt andet direkte cargoflyvning til København. Binhai New Area er opdelt i nogle mindre zoner. En af de mest centrale zoner er Besttown. Vi havde kvæg vores kontakter den glæde at mødes med direktøren for Besttown for at diskutere mulighederne for et langstrakt samarbejde mellem Besttown og Lolland. Vores fokus i samtalerne var investering i hotel og resort på strandpromenaden i Nakskov. Vi havde udover nogle meget positive samtaler om det emne også mulighed for at tale om udveksling af erfaring, da de lige har været igennem den proces, som vi står overfor med at genopleve og formidle vores kulturelle arv. Vi talte, mens vi var i Tianjin, også med andre organisationer om investering i hotel. En af de største aktører kom i form af Tianjin Foreign Service Corporation. De havde allerede 2 dage efter vi vendte hjem fra Kina sendt en forespørgsel om information angående investeringer og interessante infrastrukturprojekter i vores region. Tianjin Foreign Service Corporation var også meget interesseret i at høre om andre og mindre ting. Eksempelvis om vores lokale fødevarer og økologisk landbrug. Når vi taler om hotel og resort på strandpromenaden i Nakskov, omhandler det også disse ting. De grønne områder omkring bygningerne. De små bygninger, der bliver omtalt i filmen, der kan bruges til flere forskellige formål og som er højvandssikrede. Skonnerten Johanne vil være et stort aktiv for et hotel, da de vil kunne bruge skonnerten i markedsføringen, og til blandt andet at lave rundvisninger i fjorden for deres VIP-gæster. Amfibiescenen er også noget, der skal indgå i hotellet. Dette vil de kunne bruge til afholdelse af shows og lignende. Billedet her er en visionstegning fra København fra 2005. Fundamentet på visionstegningen vejer 500 tons og er støbt af beton. Grunden til, at den er så tung, er selvfølgelig størrelsen, men også at den går flere etager under vandet, hvor der blandt andet er omklædningsrum, bad osv. Så amfibiescenen vil kunne fungere fuldt ud som en almindelig scene. Vi har gode muligheder for at lave en lignende konstruktion her. Som rådgiver har Yvonne Rasmussen, tidligere direktør for Hotel Maribo Søpark, meldt sig. Hun er den, der står i spidsen for at lave forretningsplanen for hotellet i forbindelse med Lolland Kystkulturcenter. Og der er 4 punkter, som hun mener er særligt vigtige. At vi har en meget central placering. For når Femern Bælt-forbindelsen står færdig, vil vi inden for 2 timers kørsel have 8,1 millioner indbyggere og 3 internationale lufthavne inden for samme radius. Den 3D-hologramteknologi, der bliver brugt i oplevelsescentret, vil selvfølgelig også skulle bruges i hotellet, så man har en fornemmelse af, at tingene hører sammen. Når man tænker efter, er der mange nye muligheder i at bruge 3D-hologrammer på et hotel. Eksempelvis når nogen skal vises rundt på hotellet eller lignende. Det er vigtigt at have en passende størrelse, når man taler hotel. Det må ikke blive for småt, men det må samtidig ikke blive for stort. Derfor er det vigtigt, at antallet af sengepladser er afbalanceret. Det meget høje ambitionsniveau, som vi har i Lolland Kystkulturcenter, ser Yvonne Rasmussen som et stort aktiv. Størrelsen på projektet gør ifølge udtalelser projektet mere realistisk. Derfor opfordrer hun også til, at vi fortsat tænker stort. Ud fra Yvonne Rasmussens anbefalinger har vi derfor valgt et 4-stjernet hotel med 300 sengepladser. Vi har også i tankerne at bruge 3D-hologrammer og anden teknologi i mødelokaler, konference- og messecenter. Vi har i oplevelsescentret et meget stort rum, der kan tømmes for udstillinger med tryk på blot én knap. Størrelsen på messe- og konferencecenter skal naturligvis passe overens med, hvad der planlægges af sengepladser. Andre kræfter arbejder på at få krydstogtskibe til Nakskov, og men vi ikke har noget med dette at gøre, ser vi det som en meget stor fordel, at der ligger et hotel lige ned til vandet, hvor krydstogtskibene kan lægge til.
Når vi taler om vores placering, er der som tidligere nævnt 3 internationale lufthavne og 8,1 million indbyggere inden for 2 timers kørsel. Med dette kan vi markere os som det neutrale mødested. Når der for eksempel skal holdes konferencer, møder eller messer mellem samarbejdspartnere i Nordeuropa og Skandinavien, kan vi være det sted, hvor folk mødes, og hvor den nyeste teknologi står til rådighed. Når vi taler om opbyggelsen af Lolland Kystkulturcenter, vil det første område, vi fokuserer på, være Plotøen, som er markeret med rødt. Danish Agro har ved tidligere lejlighed vist interesse for projektet Lolland Kystkulturcenter, og vi håber på, at der om en årrække også vil være mulighed for, at det område, som de ligger på, kan tænkes ind i Lolland Kystkulturcenter. Med grønt er markeret det område, som Munchs produkt ligger på. Vi har allerede nu skriftligt fået bekræftet af Munchs produkt, at de hellere i dag end i morgen fraflytter adressen. Derfor har vi her mulighed for parkeringsarealer. Mens Lolland Kystkulturcenter var i Kina, talte vi naturligvis også med kulturelle samarbejdspartnere. Tianjin Writers Association er en sammenslutning af penneførende folk, det vil sige journalister, poeter, forfattere og meget mere. De har vist meget stor interesse for at bygge et tæt samarbejde. Vi mødtes også med en kvinde, der stod bag opførelsen af et kunstakademi, hvor kunstnere kunne leve og arbejde uden tanker på økonomiske implikationer. Fuld fokus på kunsten. Vi barsler allerede i år med planer om et kunstnerisk samarbejde. Vi venter besøg fra Kina i august 2015. I den delegation, der kommer, vil der indgå folk, som kommer for at tale investeringer i hotel og resort, kunst og kultur, film og litteratur. Men allerede i juni måned vil en kunstner med navn Mr. Hao komme til Danmark for at udføre et maleri på facaden af Lolland Kystkulturcenter. Under besøget af delegationen i august vil maleriet blive afsløret. Delegationen i august vil, som det kan ses her, se på alle de vigtigste turistattraktioner på Lolland. Men de enkelte personer i delegationen vil også få mulighed for at mødes med de personer, der arbejder med netop deres interesseområde på dansk side. På mødeplanen er også en fremvisning af Femern Bælt-forbindelsen, hotel og resort i Lolland Kystkulturcenter og selve oplevelsescentret. Alle er de store projekter, der kan fange interessen hos vores kinesiske samarbejdspartnere. En af de punkter, der er på ugeplanen, er også internationale skoler. Som det er nu, håber vi på at kunne tiltrække store internationale investorer, hvilket betyder, at der vil komme arbejdskraft fra udlandet til vores egen. Nogle af disse vil naturligt tage deres familier med, og det vil være essentielt for dem, at der er mulighed for skolegang for deres børn. I forlængelse af det samarbejde, der startes op i juli 2015, håber vi på at kunne arrangere en kinesisk uge under byjubilæet i Nakskov og Maribo i 2016. Under den kinesiske uge vil der blive fremvist meget af den kultur, som Kina også består af. I Kina investeres der for tiden ud i verden meget i de bløde værdier. Dette er et led i den investering. Chinatown i London er på billedet fremhævet som et eksempel på, hvordan det kunne komme til at se ud under den kinesiske uge i Nakskov og Maribo. Vores kinesiske samarbejdspartnere har samtidig tilbudt, at vi kan holde en dansk uge i centrum af Tianjin under det kinesiske nytår. Hvis man sammenligner vigtigheden af det kinesiske nytår med vores højtider, vil det svare til vores juleaften. Der er i centrum af Tianjin under det kinesiske nytår over 1 million besøgende igennem i løbet af den uge, det står på. Vi vil derfor få den maksimale eksponering af dansk kultur, hvilket kan betyde mange flere turister til vores region fra Kina. Vi har med vores kinesiske samarbejdspartnere også diskuteret udveksling af kunsthåndværk. Dette skulle ske ved, at kunstnere fra Kina kommer til Danmark for at afholde kurser i deres kunsthåndværk, og at vi på samme måde skulle komme med danske kunstnere til Kina. Vi har samlet en rådgivningsgruppe bestående af kompetente mennesker, som vi er i løbende kontakt med,
Som det kan ses, består gruppen af en række erfarne mennesker med et bredt spektre af erfaring inden for erhverv, kultur og økonomi. Som tidligere nævnt har vi tanker om at få startet en international skole op. Det er naturligvis ikke Lolland Kyst Kulturcenters opgave at få skolen op og køre, og ej heller at drive den, men det er vores opgave at sætte skibet i søen. Skolen kan allerede nu sættes i gang, da erfaring fra andre landsdele viser, at der er stor tilgang til de internationale linjer. Grunden til, at det allerede nu kan sættes i gang, er, at langt størstedelen af eleverne vil være danske. Så ved at begynde på projektet allerede nu, kan vi tilbyde internationale børn skolegang. Dette til stor glæde for ikke bare dem, men også børn i resten af Lolland Kommune. Da vi vendte hjem fra Kina, modtog vi en skrivelse fra Tianjin Foreign Service Corporation, som spurgte til flere detaljer angående investering i hotel og andre projekter. Vi informerede politikerne om forespørgslen, og de svarede med brevet her. Det er her beskrevet, at politikerne ser planerne som passende vældig godt ind i den politiske dagsorden, at Lolland Kommune prioriterer turismen højt, at kommunen står fuldt ud bag et nyt hotel og resort på Strandpromenaden, og at de ser frem til delegationens besøg i august. I besøget i august er også en officiel middag, hvor Lolland Kommune er vært. Hvorfor er det, at vi ønsker at fokusere på rute 9, når kineserne kommer? For det første anser vi det som et projekt, der har en størrelse, som vil interessere kineserne, og desuden er det et projekt, der kan føre mange andre store byggeprojekter med sig. Og vi anser det som utrolig vigtigt, at regionen får gennemført de planer vedrørende rute 9, som tidligere har været fremme. Effekten af rute 9 vil være mange. Her er nogle af dem listet op. Højne infrastrukturen. Give økonomisk vækst. Øge adgangen til kvalificeret arbejdskraft. Give lettere adgang for turister. Styrke turismen. Styrke industrien. Højne samarbejdet mellem kommunerne på Fyn, Lolland og Falster. Og med Femern Bælt-forbindelsen vil vi få endnu mere brug for rute 9. Vi har for resten af 2015 lavet et groft overslag over, hvad vi rent økonomisk har behov for. Fra vores sponsorer har vi modtaget sponsorater, der har fået os meget langt i forløbet. Lolland Kommune er uden tvivl den største støtte, vi har haft indtil nu. Men i samme åndedrag skal vi også huske at nævne Rederiet Færgen og KØ Entreprise. Vi har også mange mindre sponsorer. Men der er på nuværende tidspunkt behov for et langt større beløb, for at vi kan håndtere de kvantespring, vi står overfor. De største poster for resten af året 2015 er oprettelsen af den erhvervsdrivende fond, lave forretningsplan for oplevelsescentret, forretningsplan for hotel- og resortdelen, og omkostninger til drift af sekretariatet resten af 2015. Så det samlede beløb, som vi søger vores sponsorer for, er 1 million kroner. Dette var alt, hvad vi kan fortælle for nu. Men vi har meget mere i støbeskeen, og der vil komme ny information ud senere. Husk, at støttebrevet fra Lollands Kommune er vedhæftet e-mailen i pdf-format. Kystkultur er, hvor himmel, hav og land mødes, hvor mennesket slår sig ned og lever på disse præmisser. Citat af Otto Paludan, skipper på postbåden Vesta.